Hej, hej Malene. Øhm, Her i min essay, så skrev du, at jeg kom ind på mange gode ting i essayet. Jeg skal bare prøve at arbejde med peel-strukturen og lave en p-sætning, som dækker over alle de fine ting, som jeg nævner i afsnittet. Det har jeg så gjort her. Øhm, jeg har skrevet en ny tekst, hvor jeg ligesom har en påstand, hvor jeg kommer med eksempler på de ting, jeg har skrevet i, i den tekst, jeg skrev der, som jeg har viser her lige nu. Så har jeg prøvet at lave en lidt kortere sætning, for at illustrere det, jeg gerne vil, eller for at lave den der påstand der, the point. Så jeg har skrevet, Ira Heyman employs a structured approach in his article to underscore the idea that the ability to engage in immoral behavior is inherent to human nature. He draws on historical examples like Milgram's study, which highlights how obedience led to millions of deaths during World War II. This illustrates a point in his argument, a point based on historical facts and studies. Ja, så har jeg ligesom prøvet at forkorte det ned til at gøre det til sådan en hel påstand. Så skrev du også, at jeg skulle, at jeg mangler diskussion. Ja, jeg har kun lavet en analyse. Ja, og det er egentlig det, jeg ville ændre til næste gang. Det var så at lave en peel-model, som du siger. Jeg skal lige sørge for at gøre det, og så husk at sætte det i ordentlig rækkefølge, så den ser sådan her ud. Ja, det var egentlig bare det.